Velfærdsteknologi. Ja. Ja, hvad er det? Hvad er det, Christiane? Det kan jo for eksempel være hjælpemidler til mennesker. Samfundet. Den teknologiske udvikling. Ja. Så De hjælper jo bare menneskerne til at gøre deres arbejdsopgaver lettere. Altså, Ja. så behøver de ikke være så nærværende. præcis. Og det gør også, at arbejdsmiljøet det bliver sådan mere fraværende, fordi at Hvad er det nogle minuser ved velfærdsteknologi? ja, det er jo, at arbejdskraften den bliver mindre. Jamen Altså- også at de borgere, de kommer ud til, at de ikke er så sociale med ham. Den har vi været inde over. Ja, altså, vi kan godt tage fat i det. Okay, seriøst. Og det gør også, at børnene de kan være til selvhjælp. Så de kan klare sig selv noget mere. Og der kan man bruge gradueringsmuligheder til at hjælpe dem og gøre det lettere og sværere, for at de får en bedre udvikling. Der er også en masse nye opfindelser, sådan noget som hjælpemidler med, at man kan made et barn med sådan en maskine, så nogle gange behøver at være der. Eller de ældre. Ja, eller borgerne, de ældre borgere. Det får de vel også en masse livskvalitet ved at de sådan selv kan, så får de jo også mere sådan selvtillid og føler ikke, at At de skal hjælpe hele tiden. Ja. Til andre mennesker. Ja. Ja, og så er der også nogle maskiner og sådan noget velfærdsteknologi, der gør, at det bliver nemmere for dem at lave nogle aktiviteter, de kan ud og røre sig og sådan noget, så de ikke bare sidder derhjemme. ja. Og det giver os mere livsglæde. Og måske kan det også godt være lidt grænseoverskridende for dem. Så de lige får prøvet nogle grænser af. Og ja. Også med at blive løftet af en borger. Det er jo tror jeg- mega grænseoverskridende. Ja, især for de ældre, tror jeg. Men det gør jo også for mennesker vel arbejdsskaderne Ja, med præcis. Ja, fordi de pædagogerne og kan ikke holde til det. social. Nej, nemlig. Jeg vil betyde hjælp til selvhjælp, Nico. Det betyder, at man får hjælp til at kunne hjælpe sig selv. Ja, klare sig selv. Klare de opgaver, man har svært ved før i tiden. Er der mere? Ja, altså man kan også sige, at det er som vi snakkede om der på G-Fit, at det, altså til sidst kan det også blive sådan lidt, at der er næsten ikke noget sådan, hvad hedder de der arbejderne, de har at lave, fordi at der er simpelthen så meget teknologi, der kan gøre det hele. Lige Ja. præcis. De tager over for... Ja. Altså der vil nok altid være noget, de kan leve, men det, altså, lige pludselig er der jo mange ting, der kan... Man kan også sige, at de der, når man er ude at købe ind, de der selvscan-agtige nogen, det er vel også sådan, hvor de klarer sig selv og laver det selv. Altså, Til sidst så er der jo... der behøver jo ikke være nogen på Nej, arbejdsmarkedet. præcis. Præcis. Hvad så? Så har vi ikke været igennem det